this look good. I feel the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Er du okay? Wow, hvad skete der? Jackson, jeg har noget ret vildt, jeg skal fortælle dig. Okay, fortæl mig, hvad der foregår. Måske skulle jeg lade dig fortælle det. Hejt, hvad vil den fyr fortælle mig? Så, jeg går ud fra, at hvis jeg ser det her, så betyder det, at jeg ikke er mig længere. Jeg er dig. Hvad? Bare så videre. Vi er åbenbart den samme fyr, Marker. Wow, så Hejt og jeg er den samme person? Ja, det er jeg bange for. Så hver gang jeg vågner i en eller anden mørk gyde alene og forvirret, så er det hans skyld. Jeg har så meget, jeg gerne vil sige til den klovn, og jeg kan ikke engang konfrontere ham med det, fordi han er mig. Hey, du kan sige alle de ting til mig, og så kan jeg sige dem til Holt. Nå, men så fortæl ham, at jeg får kvalme af, at vi er den samme person. Han er alt det, jeg hader. Støjende, irriterende, grov, led, selvfed. Grov, led, selvfed. Selvfed? Wow! Hvordan tror han, jeg har det? Jeg har lige fundet ud af, at jeg er halv normie og halv nørd. Frankie er da ligeglad. Hun kan lide kloge fyre som mig. Frankenstein! Hun kan lide seje fyre. Som mig. Hun var kun sammen med dig, fordi jeg ikke dukkede op. Og vi ved alle sammen, hvem der var skyld i det. Hun ville slå op med dig. Hun ville slå op med dig. Frankie! Frankie, vi kan ikke blive ved med det her. Du er nødt til at vælge mellem os. Men det er så svært. Jeg kan lide jer begge to. Hvordan kan du lide os begge to, når vi er så totalt forskellige fyre der? Men I den samme fyr indeni. Jeg tror, det er derfor, jeg er begyndt at kunne lide jer begge to. Hun har ret der. Ja. Yeah. Og derfor kan jeg ikke vælge en af jer frem for den anden. Jeg hiver min sting ud af ren stress. Så du slår op med os? Ja. Yeah. Eller nej. Tænk ikke på det som om at slå op. Jeg trykker bare på pause. Indtil I to får styr på tingene, er der ikke plads til mig. Helt ærligt, I to er nødt til at kommunikere. I skal begynde at sms'e, og når jeg får styr på tingene, så er jeg her stadigvæk. Ej, hvor rådent! Okay? Okay. Ja, yeah, okay. Frankie, frøken Blodgud har lige hasteindkaldt skræmmekorsholdet til møde. Skynd dig! Okay, drenge. Husk det nu. Kommunikér. Er vi i problemer? Piger. Det er takket være jeres hårde arbejde, beslutsomhed og disciplin, at Monster High's skræmmekor endnu engang er genstand for beundring. Og I skal vide, at I har administrationens fulde opbakning og støtte i forberedelserne til monstermesterskabet. Vi vil ikke lade jer fejle, og derfor har jeg valgt at hente en ny træner ind. Den mest vindende skræmmekaptajn i Monster High's historie, Nefera Denial. Mød den nye dronning. Den samme som den gamle dronning.